100 meter. Det er gamepointen. At lige rykkes lidt. NTX'en. Ja, de sidder sgu sådan rimelig fint lige i overkant, inden de er væk. 130 meter fik jeg ikke skudt ned på. 150. De tre her, det er gamepointen. De tre her, det er NTX. Og på 200 meter, der sidder fire. Den ser rimelig bare ud i skiven, men de sidder her. 1, 2, 3, 4. Vi kan se på bagsiden. Så er de sådan rimelig okay. 200 meter. Hvad var det egentlig? Hvad var det? Hvad var det? Hvad var det? Indy? Indy? Dæk. Det var godt. Bliv der. Ja, kom. Ja, det var godt. Det var godt. Ja, det var godt. Er du god? Er du en god hund? Er du en god hund?